dag der er det onsdag, og derfor er der kommet en ny onsdagsopdatering. Og en af tingene, det er simpelthen, der er kommet den her nye bazar. Så herover er der rabat på nogle kæledyr, og jeg overvejer sådan virkelig at købe en ræv, fordi ja. Men jeg tror hellere, at jeg vil sådan købe en måge. Ikke i dag, men det kan godt vente lidt med den der ræv. Også fordi jeg har jo i forvejen en ræv, jeg har ikke en måge, så jeg vil hellere vente til et godt tidspunkt, hvor jeg føler, at jeg kan købe en måge. Herover der er der noget udstyr, der burde være sat lidt ned i pris. Og så her, der er der bare lige hurtigt noget opbevaring, og her der kan man købe noget mad. Det jeg vil sige er sådan mest vigtigt ved det her, det er nok, at der er nogle heste her, der er sat lidt ned i pris. Det kan vi se, den her, den koster for eksempel 570 starcoins, og de plejer jo at være noget dyrere, så det er ret fedt, at der er sat lidt ned i pris på dem. Jeg kan se, der er også kommet sådan nogle balloner op. Det er lidt sjovt, fordi det er jo ikke fordi, det er noget særligt event, men det er lidt sjovt, at der så, ja, er balloner til det her, når det ikke er noget særligt event, der er også pyntet op i de farver. Det er lidt sjovt. Jeg vidste ikke, de ville gøre sig så umage med den slags, når det nu ikke er et event, men det er sådan ret fint pyntet op, må man i hvert fald sige. Nu er jeg lige løbet en tur ned til Moorland, fordi det var der, den nærmeste hestetræler er. Jeg tager nemlig lige til Jaspers Græsgård, fordi der burde der være sket noget nyt. Ikke noget med gården, men det skulle vist være et nyt løb eller et eller andet. Jeg ved det ikke helt præcis, hvad det er. Ej, jeg glæder mig simpelthen også så meget til Halloween. Ej, det er sådan, jeg tror, det bliver mega fedt i år med det der Halloween-event. Men hvis vi snakker med Jasper her, okay, det er bare sådan en opgave med Jaspers små ballademager. Okay. Hvor blev de af? De var lige der. Du er her. Jeg beklager mit temperament. Jeg kan bare ikke slippe af med de ballademager, og det begynder at gå mig på. Der er nogle små rævevalpe, som laver ballade overalt på gården. De hopper rundt i græskarbedet og vælter kasser, når de leger gemmeleg. Jeg svæver, de lader aldrig til at løbe tør for energi. Okay, så der er nogle ræve der, og de løber et sted hen. Der, så du den. De er nogle hurtige små bæster. Vil du prøve at fange dem, mens jeg bliver her og ordner det rod, de har skabt? Måske kan du regne ud, hvordan du får dem til at lade mig og min gård være i fred. Jeg tror, de er på vej mod den lille skov i dag. Men jeg tænker, at den der dal, det må næsten være herover. Og der mangler lidt nogle løb her, synes jeg. Altså, der er rigtig mange oppe i Golden Leaf-stallen og sådan noget. Men, altså, det vil ikke skade med nogle flere løb hernede. Det synes jeg bestemt ikke. Så det er da fedt, hvis de har lavet nogle flere løb. Ej, der var sådan nogle ræve her. Så er det meget godt, at jeg også har taget min ræv med, fordi det er meget sjovt, når det nu er en mission om ræve. Okay, det var slet ikke derfor, jeg valgte at tage den med. Rævene er standset op under træet. De er stadig helt vilde efter den ballade, de lavede på Jaspers gård. Selv nu, efter at have løbet så langt væk fra Jasper, lader rævevalpene til at være på udkig efter den næste sjove aktivitet. Der må være en knap så ødelæggende måde for de små rævevalpe at bruge deres energi på. Måske kan de lokkes til at lege en leg. Med alle de blade her omkring, der fandt vi legen. De elsker at løbe og hoppe rundt, så findes der noget bedre end at lege bladebunkerne. Der kan umuligt være noget sjovere, og det er også udmattende. Rævevalpene bliver helt sikkert udmattede på ingen tid. Rævene forstår tilsyneladende, at der lurer noget sjovt lige om hjørnet, og deres øjne glimter af begejstring. De vil følge efter mig. Rævene ser ud som om, de er klar til at lege. Lad os lege! Så står der altså bare målet af, at vi skal hoppe i nogle bladebunker med rævevalpene, og det kan vi sagtens. Men jeg glæder mig virkelig meget til, at det bliver Halloween, så det er da bare fedt, at der er noget med sådan efterår her.
Fordi Halloween, det har jo ret meget med efteråret at gøre. Men ret hyggeligt løb egentlig. Der kommer der lige en lille ræv. Ej, pas på, at du ikke bliver trampet ned af min hest. Nej. Der kommer flere ræve, som vi kan trampe ned. Nej. Okay. Så det var det. Det var faktisk meget hurtigt løb. Det er sådan et løb, der ikke tager alt for lang tid. Og jeg tror, hvis løbene tager for lang tid, så tror jeg også, man får lidt mindre lyst til at tage løbet. Så det er egentlig fint. Okay, nu er de bare mega trætte alle sammen. Ungerne ligger udmattet på jorden. Ja, det kan jeg se. Det ser ud til, at planen virkede. De ser ud, som om de vil nyde et sikkert sted, hvor de kan hvile sig lidt. Der er helt sikkert noget rundt omkring i skoven, som kan bruges til at give dem lidt ly. Så vi skal finde et sted, de kan sove, simpelthen. Ja. Okay, så her er der nogle grene, og det kan vi sikkert bruge til et eller andet. Ja, jeg ved ikke lige helt hvad, men det finder vi sikkert ud af, når vi har taget den her opgave. Og der ligger også nogle grene her, eller det er faktisk ikke grene, jeg ved ikke hvorfor jeg siger grene, det er sådan noget brændetræ, det ved jeg ikke lige. Det er sådan nogle træstykker. Det er bare fordi træ, det har så mange forskellige sådan ord, så man ved aldrig helt, hvilket af dem man skal bruge. Altså jo, men nej, men jo. Okay, når det regner. Okay, stakkels rævevalpe, de må bare blive våde i regn. Det ser ud som om, de godt kan lide dit ly. Det bliver et godt sted for dem at slappe af efter en lang dag med leg. Jeg håber, at den nye sjove aktivitet vil stoppe dem fra at plage Jesper i fremtiden. Ja, det håber vi. Og så kan vi altså bare tage løbet igen. Så nu er det altså et løb. Og det synes jeg var et meget hyggeligt lille løb. Jeg har også fået nogle udfordringer, som jeg godt lige vil lave. Jeg har spurgt en ven på Discord, om hun ikke lige vil sende nogle udfordringer til mig. Og det har hun gjort. Det hun har skrevet, det er: hop op på traileren i Steves med venlig hilsen Panda, den sejeste på planeten. Ja, okay, så det må vi jo så gøre. Den sejeste på planeten, det. Nå, men vi skal bare hoppe op på den her trailer. Okay, bare. Det var så lidt sværere, end jeg lige troede. Nu gør vi det. Nej, okay. Jeg prøvede sådan lige før, og der var det sådan okay nemt. Og nu kan jeg ikke engang komme op på bilen. Altså, hvad sker der lige? Nej. Okay, så nu er jeg oppe på bilen, og nu skal jeg nok bare trykke 3 gange. Og så tror jeg skal trykke O eller sådan noget, og så. Ja, okay, vi prøver. Det er taktikken. Jeg trykker på W 3 gange, og så O. Det gør vi. Ja, okay. Okay, jeg gjorde det. Okay, jeg stod der. Det synes jeg altså tæller. Okay, nu bukker den helt vildt. Nej. Okay, jeg bliver nok lige nødt til at ringe efter opsamling. Nej, det er simpelthen for dumt. Så bliver jeg nødt til at tage traileren til Steves. Hun må virkelig bare tænke, at jeg er virkelig mærkelig, hende der står der. Ja, okay, ja. Når det nu var, at jeg røg ned under traileren, så tror jeg næsten ikke, jeg kan sige, at det der telt. Så bare lige for at være sikker, så gør jeg det lige igen. Og det helt samme sker helt sikkert igen. Men nu prøver vi en gang til. Sådan. Stop. God hest. Sådan. Og bakke. Ej, det går helt sikkert galt. Så. Der. Det kalder jeg for at stå oven på traileren endda. Okay. Rusty Apple Cloud, også kaldet for Sarah, hun er
Okay, sammen med Panda, den sejeste i verden, eller sejeste på planeten. Vi kan også sige, at Panda hun er den sejeste på planeten, så jeg er den sejeste i hele universet. Panda har også endnu en udfordring, og den er en lille smule mere bange for, fordi det er noget, jeg skal sådan spørge folk om, og sådan noget, det er bare super pinligt. Hun har skrevet, tag et gammelt sæt på med en gammel hest, og spørg, om folk kan lide det. Helst i Steves. Med venlig hilsen, Panda, den sejeste på planeten. Det er meget godt, at jeg har en gammel hest, men jeg tror, hun ved, at jeg har en gammel hest, tror jeg. Fordi jeg har sådan kun én gammel hest, så det er nok meget godt, at jeg har den, fordi ellers skulle jeg ligesom købe en ny gammel hest. Så det er meget godt, at jeg har en gammel hest. Og den er så også virkelig gammel. Og det skulle så også være et gammelt sæt. Da jeg var ny til det her spil, havde jeg stort set hele tiden med den her sadel. Så den tror jeg tager på. Eller jeg tager den her sadel på. Okay, det her hovedtøj, det tror jeg er gammelt. Det tager vi på. Det er et snehovedtøj. Og det her, hvorfor har jeg ikke set det? Det er ikke særlig pænt, synes jeg i hvert fald. Og det må godt lidt ligne, jeg mener det. Altså sådan, som om er det her pænt. Så derfor tror jeg, det skal være noget, der sådan rent faktisk er sådan passer til. Okay, det sådan passer teknisk set til, men det passer bare ikke sammen med den brune farve. Det er virkelig en grim brun farve, der er på den her sadel. Og så en sadeltaske. Det er jo nok den her. Den er i hvert fald gammel, og den er grim, så jeg tror, det er fint. Der stod egentlig ikke, at det skulle være grimt, men det tror jeg, vi gør det. Jeg tror, at den her tøj, det er jo ikke fordi, at den er sådan grim, men jeg tror, at den er sådan en lille smule gammel, og så passer den lidt til underlaget, så derfor så er det sådan en lille smule overbevisende om, at det rent faktisk er noget, vi spørger om. De her støvler, det er jo startudstyret, så det må være pænt gammelt, tænker jeg. Den her, den er nok også temmelig gammel. Okay, den her kanin, den passer bare slet ikke til. Men jeg ved ikke lige, hvem vi skal spørge. Altså sådan, okay, der står en hel klub her, og jeg ved ikke, om det er for mange at spørge. Jeg ved ikke, om det skal være en specifik person, men jeg tænker, at klubben burde da være aktiv, burde den ikke det? Så jeg skriver bare til dem, hej, er mit sæt flot, ved ikke, om farverne passer sammen. Okay, nej. Det er sådan en lille smule pinligt bare at spørge om sådan noget, fordi det er ikke flot. Det er virkelig ikke særlig flot. Okay, jeg bliver nok lige nødt til at skrive tak. Jeg tror lidt, at hun lyver. Hun sagde egentlig bare, at det skulle være et gammelt sæt og en gammel hest, og det er det jo. Og vi skulle også bare spørge, om de kunne lide det, og det kunne hun tydeligvis godt. Og jeg ved ikke, hvad level hun tror, jeg er i. Jeg synes ikke, det her det er særlig pænt, men det er jo nok også forskelligt. Men jeg tror, det er nok noget, hun har skrevet for at være venlig, ikke? Nej, det er bare ikke særlig pænt. Så hun sagde i hvert fald, at det her sæt, det var 10 ud af 10, og det tror jeg er lidt en overdrivelse. Jeg tror, hun skrev det for sjov. Jeg glæder mig sindssygt meget til Halloween, og jeg synes, det er fedt, at de har lavet en opdatering, der sådan, minder en lidt om, at det er ved at blive efterår og sådan nogle ting. Ja, jeg glæder mig rigtig meget til Halloween-eventet, og jeg tror også, der kommer nogle videoer, når det nærmer sig lidt mere. Men det var egentlig alt for den her video. Vi ses!